Jamen, man ved fra forskning, at der er en lang række faktorer ved arbejdet og ved arbejdspladsen, som spiller ind, og som kan være med til at være beskyttende eller være med til at øge risikoen for at blive stresset og udbrændt. Vi ved, at meget omkring stress og udbrændthed handler om det, man kunne kalde kontrol og indflydelse, autonomi. Der kan jo være nogle typer arbejdsopgaver, hvor man har meget lidt indflydelse, altså hvor det er uforudsigeligt. Og hvis det bliver alt for uforudsigeligt, jamen så er der øget risiko. Man ved jo også, at på nogle arbejdspladser, jamen der har man meget mindre spillerum. Og der er vi jo forskellige. Men der handler det om, hvordan passer det mig? Har jeg tilstrækkelig autonomi, kontrol og indflydelse på det, der er vigtigt? For hvis jeg har det, så er der mindre risiko. Så er der meget, der handler om, skal man sige, det sociale miljø, den sociale kultur på arbejdspladsen. Er det en lyttende og omsorgsfuld kultur? Er det et socialt netværk, hvor man også bliver anerkendt og belønnet for det, man gør? Det ser ud til at være utrolig vigtigt. Så er der noget, der handler om, skal man sige, hvordan man oplever selve arbejdsopgaverne. Er de meningsfulde for mig? Altså, jo mere meningsfulde de er for mig, jo mere de er overensstemmelse med de sådan grundværdier og holdninger, jeg har, jamen jo mere beskyttet er man over for stress. Stress opstår, når der er en modsætning mellem, skal man sige, mine værdier og holdninger, og så det, jeg skal gøre. For eksempel, hvis man nu var arkitekt, ikke, og byggede huse, ikke, og gerne, og ens værdi er, at man vil skabe de bedste produkter til beboerne, men for at vide, jamen, du skal gøre det så billigt som muligt. Jamen, sådan en modsætning, den kan være med til at øge stressniveauet. Og endelig så er der sådan, at man er blevet opmærksom på i de senere år, at selve oplevelsen af retfærdighed er vigtig. Altså, det der foregår på arbejdspladsen, er det retfærdigt? Måden, man fordeler ressourcer på og opgaver på, leder på, er det retfærdigt. Så alle de her faktorer, de spiller ind på, skal man sige, risikoen for at blive stresset og udbrændt. Og så kan man sige, at jamen, oven i det kommer selvfølgelig antallet af arbejdsopgaver. Der er ingen, altså, det siger sig selv, at man kan ikke arbejde 24 timer. Så det er vigtigt at være opmærksom på, at der også er tid til andet end arbejde.